så går vi indenfor i Pikkelsbo ved Simlungsdalen i Halmstad Kommune. Hyggeligt gammelt torp fra 1854, ifølge et skilt, der står her på grunden. Der er blevet renoveret grundigt gennem de seneste 5 år. Man kan se en lille entré, og så er der køkken. Spisestue. Et gamle brændekomfur og bageovn. Skorsten og ildsteder har ikke været kontrolleret af skorstensfejre, for nuværende ejer har aldrig brugt dem. De har bare nøjet sig med gas og petroleumsvarme. Pæne, slibede og gludbehandlede eller laserede trægulve. Hjælger i loftet. Sat gips. Der er variabel loftshøjde. Cirka 1,90. Nogle steder lidt mindre, nogle steder lidt mere. Så hvis man er meget lang, så er det nok svært. Så man er ydmyg og bukser. Så er der gas køleskab. Gas komfur. Indlagt varmt og koldt vand. Der er med generator. 6500 watts generator. Vandpumpe. Der er ikke noget elektrisk lys i huset, men hvis man vil lave 12 volt løsning, så kan man det. Eller bare bruge petroleumslamper og lys, som nu hvad der er, for hyggens skyld. Der er der døren her, dobbeltdøren ud til den lille veranda. Så er der en trappe, fælde ned trappe op til loftet, det tager vi lige til sidst. Og så er der et rum mere, både stue og soveværelse, der man nu vil bruge det til. Med en glasbygget sofa-seng arrangement. Pænt og hyggeligt gjort. Passer godt ind i stilen med det gamle hus. Og så er der en gammel fattigmandskakkelovn eller rørspis. Som sagt heller ikke har været i brug, men den ser fornuftig ud. Så får man skorstensfejeren ud og lave et tjek, så kan det sikkert lade sig gøre at bruge det. Er der også pænt. Alt er pænt og lyst. Og i orden. Så går vi op på det indrettede soveloft. Der er ikke meget plads, men der kan være to dobbeltsenge. En i hver ende. Nyt trægulv. Nyt renoveret. Og så er der vel en 85-90. Der må jeg godt stå op her i midten. Gasvarmen. En stor skorsten. Deler rummet i to. Man kunne sætte en lille skillevæg op, hvis man synes. Men her kan vi to soveværelser heroppe. Et stue soveværelse dernede, og så er der et gæstehus på cirka 10 derudover.